Jason er med i hjørnet. Skud, er det HHX? Skud HHX! Skud HHX, man! Hvad hedder din klasse? Sådan noget 48-10 eller sådan noget? Nej, 105. 105? Fuck et lortnummer. Nej, okay. Undskyld! Det her, det bliver en anbefalingsvideo. Elias med den nye single, der hedder City. Jeg har hørt den hele ugen. Op til release nu her, og jeg kan ikke få nok af den. Så glem det der med at lade som om det er en reaktion. Det gør jeg aldrig, men det kan jeg simpelthen heller ikke gøre med den her. Jeg har hørt den hele den her uge her. Den har release i morgen. Den er produceret af Uchi. Og faktisk har man jo kunne høre et minut af den her. I hvad, et par uger på Instagram nu? Ja. Og ja, lad os høre. Og I kender selvfølgelig Ashraf fra andre videoer, han har været med før. AC. Og hvad kalder vi det? Jason? JM? Hvad kalder vi det? JM! Hele blokken de er nede med det. Tror du selv vi gør det for sjov? Kender en G der passer sin skole. Jeg kender en G der kun er på rov. Ikke trip mig, ikke trip mit spil. Ikke trip mig bums, fuck gør hvad jeg vil. For de ved stilen er på sin plads. Ikke den sorte der er i mit glas. Hun vil lege så jeg tager fat. Jeg er i min zone, jeg er helt tilpas. Stikke kalder over en out. Ikke tro dit bånd skal med dig i graven. Jeg kan kun grind, skal kende mit navn. Fjern jer fra vejen, ikke til nogen gavn. Og så stopper vi den lige ind. En fuldstændig magisk del af sangen kommer lige om lidt, som jeg allerede glæder mig til at synge med på fra jer i dag. Ja. Hvad synes I om verset og hans levering og de her ting her? Sindssygt. Og især... det er sindssygt. Nå ja. Især flået midt i verset. Der er hovedlejr, så jeg tager fat. Ja. Det er sindssygt. Altså, jeg synes... han er jo mega ung, men hans stemme er mega fed allerede nu. Den er ikke sådan... alt for børnet, hvis det giver mening. Og jeg tror, han får en vild stemme, når han bliver ældre også. Ja, sådan. Uchi-brødrene nævner jeg tit på kanalen, fordi de også producerer rigtig meget for mange forskellige artister. Og så bare lægge mærke til de her toplines her i broen og i omkvædet. Der står bare skrevet Uchi tydeligt på det hele, fordi det er sådan noget, det de er mestre til, helt ærligt. Ja. Det er til min blokker, til min bruder, til min mamma. Og hvis du ikke er noget af det, så hold dig fra mig. Se mig lave det i Bobby City. Broen er fuldstændig magisk omkvædet, men det var noget med, at der var lavet en eller anden linje om i forhold til det på Instagram, ikke? Ja, sidste linje på omkvædet. Hvad siger han der? Originalt var det, de ringer til mig, hvad er din pris? Og det synes jeg personligt lød bedre. Nå ja. Og så siger han, hvad siger han? Jeg er inde i midt i? Nej, midt i, jeg er inde midt i ja, midt i city. Midt i city? Se mig lige. Se mig lige, okay ja. Nej, kom og se. Kom og se, ja. Kom og se, okay. Vers 2. Ja, de snakker, men ingen trykker knapper, så bare accelererer. Dem, de tror, vi vil kende til deres ting, men dem, vi ikke engang det vil være. Ej, brug for en band, du er til at rive bands. Gør det for jer, gør det for mine fans. Vi er vant til at svinge med hænder som fløj. I har en plan, som de vil destroy. Din mand, han er slow, han er paranoid. Vi har alle haft landet op, og vi ikke kunne regne det ud. Jeg kan drømme ikke kun, når der stjerneskud. Og jeg kunne ikke selv være med at tænke sådan, da han siger, vi har alle haft lange nætter, hvor vi ikke har kunne regne det ud. Mm. Har det været like a thing for ham, eller er det der, hvor man også har den der fornemmelse af, at det er en fælles sangskrivning? Ja, helt klart. Fælles. Han spurgte om noget, det var jeg siger helt klart. Jo, han spørger, er det, når han oplevede, er det et fælles? Jeg siger jo, det er helt klart et fælles. Han har ikke oplevet det der. Nej. Han er jo, hvad, 14? Det vil være sådan noget, som Cartman han sagde på en sang. Præcis. Alle søvnløse netter, bror mand, vi kender det, eller whatever, sådan like that. Whatever, det ødelægger jo ikke sangen. Nej. Overhovedet ikke, du ved, men det er sådan... Det lyder stadig. Har du noget vigtigt, hvor du sådan tænker, sådan, like, det er fucking vigtigt at sige for verset eller andet? Du nyder det bare. Ja. Nej, men det er også godt, fordi Jason har været med i videoer før, og før han, der var det kunstner Mandem, og hvad var det, der var fedt dengang? Ja. Du hører andet end UK drill nu. Ja. Altså, Elias kommer til at lave så meget vildt. Jeg forstår stadig ikke. Jeg tror stadigvæk, den her Fly Away kommer til at ramme hårdere end City og Løvehjerter. Ja, den er også sindssyg. Jeg håber, at Fly Away den kommer snart. Det er til min blokker, til min bruder, til min mamma. Og hvis du ikke er noget af det, så hold dig fra mig. Så man lader det i Bobby City. Tuban er så fanget midt i. De elsker ære hans prestige. Jeg er midt i City.
Elias City. Sig, hvad I synes om den. Shit banger, you know what I'm saying, fam? Ej, den var god. Den er rigtig god. Du ved. Den er god. Nej, for jeg ved ikke, om jeg skal sige det eller ej. Sig det. Den er god. Generelt, hvis man skal se på det objektivt. Aha. Du ved, til hans målgruppe, til de små, som kommer til at høre ham. Men for mig, altså det lyder godt, men det er ikke noget, jeg kommer til at høre. Nå, mener du det? Ja, ja. What? Jeg kommer ikke sådan til at høre Elias. Det er bare sådan. Jeg skal nok høre dig, Elias. Jeg hørte også, hvorfor lyver du på kamera? For ja, hans alder. Nej, fam, fordi du hører ham selv, lyver jeg dig. Jeg hører den ikke. Jo, gå ind i Jason. Jason, hvorfor lyver han lige nu? Han kommer til at høre Sidney. Nej, gør den er pissegod. Han... Og du går amok, når omkværet kommer. Hvad gjorde du? Jeg har ikke noget imod, at den bliver sat på og sådan noget. Hør, er du blevet for sej til at høre børnmusik, eller? Ja. Der er faktisk noget i det. Men ja. Hey, big man. Digest. Yes. Okay. Åbenbart. Kazab on cam. Like. Okay. Men, den er rigtig god. Og vi har glemt at... De credits til beatet, det er vanvittigt. Ja. Yeah. Altså det er sygt beat. Shoutout til Uchi. Og Uchi på Uzi, yes. De der flows og sådan noget, det er iskoldt. Ja. Ja, og det er også dem, der har trykket knapperne på den her sang her. Nå, også, eller ikke, du okay, ved. Ja, det er sindssygt. Ja. Jeg håber faktisk, at der er mange flere artister, som like, lige slider ind i Uchis DM's og spørger med noget samarbejde. For der er mange, der har brug for de der topline assistance der, right? Ja. Er det rigtigt? Helt klart. Hvad var det? Nå, vi skal gå til Uchi efterfølgende. Nå. Okay, var det alt for anbefalingen? Har jeg sagt det, som var vigtigt at sige? Ja. Som var vigtigt? Nej. Vigtigt? Nej. Skud 105. Skud 2x. Tak for i dag. Peace out. Peace. Peace.